det er det, fordi at når vi har at gøre med de her meget komplicerede problemstillinger som klimaforandringer, så kan der hurtigt opstå et demokratisk underskud, forstået på den måde, at politikerne, der jo få af dem er jo uddannet som meteorologer eller eksperter inden for noget, der har med klima at gøre. Så de, politikerne bliver meget hurtigt meget afhængige af eksperterne. Og for at det så ikke, at de ikke skal være udelukkende, ligesom skal være afhængige af eksperternes udlægning af problemstillingen, så er det vigtigt også at få borgerne med ind på banen, så vi får sådan en lidt større demokratisk felt som baggrund for at træffe beslutninger på omkring sådan komplicerede problemstillinger som det her. Ja. Ja, men jeg tror, at det her det er det allerførste lille skridt på en vej, som kommer til at gå langt ud i fremtiden. Jeg tror, at det bliver mere og mere nødvendigt med borgerinddragelse på globalt niveau fremover. Fordi, simpelthen fordi, at vi får flere og flere problemer, som ikke kan løses inden for nationalstaternes rammer eller EU's rammer for den sags skyld, men skal løses i nogle globale rammer. Og derfor er det også vigtigt at have den der globale borgerstemme med ind i sådan nogle diskussioner. Altså, det var jo, at vel først og fremmest, at det overhovedet er muligt at skabe en debat, hvor man kan få danske borgere til at involvere sig i sådan en diskussion her, samtidig med, at man kan få borgere over hele verden til også at involvere sig i den. Hvor der er jo ingen tvivl om, at de danskere, der deltog i arrangementet, de har kigget på det ud fra et dansk perspektiv. Men samtidig så ved de jo godt, så er de jo fuldt ud bevidste om, at det her er en global problemstilling, så de taler ind i en global sammenhæng. Jamen der er det jo, at det der jo, når man læser den der afsluttende rapport, så det der slår en, det er jo, hvor enige folk i virkeligheden er på tværs af de forskellige lande på kloden. Det kom faktisk også lidt bag på mig. Jeg havde troet, at der ville være større forskelle sådan med forklaringer i forskellige kulturer, religion og politiske kontekst og sådan noget der. Men i virkeligheden er borgerne jo langt hen ad vejen ret enige om, at de synes, der skal gøres noget. Fordi der er mange problemstillinger af den her kaliber, som er komplicerede og som er dækker bredt, som ikke kan løses, hvor man ikke kan sidde herhjemme i det danske folketing og træffe nogle beslutninger, der løser problemet. Så derfor er det simpelthen nødvendigt, at man har de her brede sammenhænge. Åh, ja. Så kan man gå ind og diskutere sådan selve metoden og hvordan den har fungeret. Og nu lige nu kører der nogle diskussioner omkring, hvad er det bedste? Er det bedste at bede folk om at stemme om nogle på forhånd givende spørgsmål? Eller er det bedre at bede dem om selv at formulere nogle statements eller udtalelser omkring, hvad de synes om det? Og her var det jo et mix af de to måder at give deres mening til kende på. Og jeg tror, der skal arbejdes lidt mere med så at finde ud af, er det nu den rigtige balance mellem de to metoder, eller skal man måske have lidt mere mulighed for, at borgerne selv kan formulere, hvad de mener om det. Det tror jeg bliver en af de ting, som skal diskuteres fremover. Det, der jo er vigtigt, det er jo selvfølgelig, at det skal være en global problemstilling, fordi ellers giver det jo selvfølgelig ikke nogen mening. Og samtidig, så skal det jo også være en problemstilling, som er håndterlig, som er så afgrænset, som man kan forholde sig til den på en enkelt dag. Så det sætter nogle krav til, hvad det kunne være for nogle emner. Men for eksempel noget af det, man kunne tænke på, det var sådan noget som biodiversitet, bæredygtighed, andre sådan også lidt klimarelaterede problemstillinger, som World Wildlife også var. Det tror jeg, det vil være nogen, som vil være gode at tage op fremover.